Vi skal tale lidt om ressourceforsvar i dag, om mad, og jeg skal også vise jer ressourceforsvar med mad. Ikke at det skal gå galt, forhåbentlig ikke, men hvordan at vi egentlig kommer til at fodre de her to hunde sammen i det samme lokale. Meget tæt på hinanden, hvis det kan lade sig gøre. Det var jo fuldstændig utænkeligt, at de kunne spise i det samme lokale. Altså den ene skulle spise udenfor, og den anden spiste indenfor. Og nu har vi taget noget af deres vådfoder, og det puttede op i nogle skåle nu her. Og så ser vi, hvordan at jeg egentlig kan få det her på ved at sætte struktur på. Og når jeg så siger til jer, og det siger jeg jo tit, lad nu være med at gå direkte på problemet eller udfordringen. Og det her, det er en udfordring. Men jeg går heller ikke direkte på, fordi jeg har jo trænet, hvis I har set nogle af de andre videoer, så har vi jo trænet, at du skal vente, og nu er sammen med den her hund, så må du gå og lave noget andet. Og det er jo rent faktisk det, som Jutta gør nu. Hun går egentlig bare tuller rundt, samtidig med, at jeg egentlig står her og bare nuller sammen med Britta. Og det er jo fint. Det er jo dejligt. Det er jo det, vi godt gider. Så det spejler sig også af indenfor, når vi går og laver alle de her ting. Nu bliver det så bare lidt sværere, når vi skal til at lave det her med maden. Og skal I se her, hvordan jeg egentlig gør det, og sætter struktur på og siger, det er en skal ting, jeg vil have, at det er sådan her. Så nu gør jeg sådan her. Skal I se, hvis I følger med. Jeg går herop, tager maden, lige skærer den over, putter den ene op her, bum, og den anden op der, lige så stille og roligt. Vi er også i gang med at træne, at de faktisk skal være uden for køkkenet. Men det er fuldstændig ligegyldigt lige nu. Det er ikke det, vi gør lige nu. Lige nu skal vi bare have ro på omkring det her. Britta har egentlig valgt at være over i kurven, og det må hun gerne. Men det jeg gør nu her, det er, at jeg tager de her to mad, og så går jeg herhen. Sætter mig her og siger, hov, der er to hunde, der gerne vil have noget mad. Så siger jeg, at de skal forholde sig roligt. Sæt. Bliv. Bliv skærm. Og så siger jeg, stadigvæk, selvom jeg sætter den her ned, så sætter jeg den ene her op på bordet, så jeg kan sige til hende, at hun skal blive. Bliv. Og så sætter jeg den anden her ned. Værsgo. Ja, det går skærm. Så stiller jeg mig imellem her, og egentlig bare er her. Nu sidder jeg på bænken her ved siden af. Det var godt skat. De har overhovedet ikke ressourceforsvar over for mennesker, at man sidder og ærer dem og sådan nogle ting. Det er der slet ikke. Men de har det over for hinanden. Ikke, nej, det passer ikke. Det er jo faktisk hende her, der har det. Det er Jutta, der har det over for Britta. Ikke? Men nu sidder de her med en halv meters mellemrum og spiser det. Og det vil sige, at jeg sætter struktur på og siger, det er sådan her, det skal være. Sæt jer ned, vent, sæt skålen ned, lige vær og alt det her. Nu er hun så færdig, næsten færdig. Hun skal lige slikke op herover den lille Britta der. Og så siger hun, er der mere? Så viser jeg hende lige, der er noget der, skal. Der er en her. Sådan der, den kan du også få. Der er også lidt her. Sådan der. Slikker skålen, sin egen skål. Og så vil hun gerne hen og slikke den anden. Der holder jeg hende væk og siger, det skal hun ikke. Ligesom, du har din skål her, skal, og du må tage det. For så de skal ikke gå over hinandens skål. Det er det, at de har gjort før. Der er den ene rent ind, og den anden rent ud for at kigge, hvad der er i skålen. Det skal du ikke. Det der, det er din skål. Det der, det er din skål. Og det skal I bare forholde jer til. Slut, brudt, færdig. Nu er I færdige. Jeg tager det her op, stiller det væk heroppe på bordet, og siger, så var det egentlig det. Fordi en af problemerne har været, at når den ene var færdig, så skyndte den så ud i haven til den anden. Og den anden skyndte sig fra haven og ind og se, om der var noget af den her. Det skal I slet ikke have lov til. Det er, det her det er din skål, skat. Spis. Det her det er din skål. Og så var det godt at få morgenmad. Det var lidt sent, men I fik der morgenmad. Og det her med, at det er, at forresten, når man så sidder her og nuller Jutta her, så i det, jeg slipper hende igen, så gik hun over og bed, Britta. Og det skal vi også have væk lige så stille og roligt. Og det er noget af alt det, vi får, når vi træner alle de andre ting. Så det her med ressourceforsvar på maden, det er egentlig bare at sætte struktur på og sige, sådan her vil jeg gerne have det. Det er det her, vi laver. Ishammerkold. Det skal jo så ende med, at det er, at, synes jeg, at man har den usynlige linje ude i køkkenet og siger, I skal sidde der, begge to, sæt, vent, og så siger man navn, så går den hen til sin skål, og så navnet til den anden, går den hen til sin skål, og så står de og spiser sammen. Og det er jo helt fint. Det er hyggeligt, også gerne. Fik du hende med hunden, og hun har en lille kæle på det, hende her. Og de har jo hver sine stærke sider.
omkring træningen, og hver deres svage sider, og det er nogle forskellige sider. Men jeg skal lige sige, hvorfor alt det her det er gået galt. Det er det rent faktisk, fordi at, jeg har sagt det tidligere i nogle andre videoer, det har det fordi, at det er, at Jutta, den voksne derovre, hun egentlig skulle opdrage på den lille. Og de har også leget indenfor. Det vil sige, de har også forsøgt at lege indenfor. Her, det stopper lige med det samme. Altså leg herinde, det foregår udenfor. Det er helt simpelt. Fordi i det, der er leg herinde, så begynder det at blive... Og stadiet kommer op, og de begynder at bide hinanden. Og det vil sige, så begynder den voksne hund oftest også at tage den lille hund og sige, så er det godt. Men leg indenfor, det fungerer ikke. Indenfor, der tager vi det roligt, tuller rundt og bare er lige så stille og roligt. Ligesom hun er nu, ligger sig ned her og siger, jamen så er det det. Og jeg kæler hende her lidt, og så vil hun gerne lege. Det skal du holde op med. Altså den store vil gerne lege. Sådan der. Og nej, det stopper jeg. Ligesom, vi skal ikke lege. Hvis vi skal lege herinde igen, så er det ud. Ikke? Så de ting, vi laver herinde, det er, at vi hygger os. Vi slapper af, vi bare er. Men det er, ressourceforsvar er skidesvært. Det er skidesvært. Men egentlig super simpelt, hvis vi sætter struktur på, hvordan vi gerne vil have det. Men du kan ikke bare gå direkte på og sige, min hund, den har ressourceforsvar over for mad. Hvad gør jeg lige? Vil det være, at du gør en 7-8 forskellige ting, som du kan se i vores VIP-videoer. Og det er det, du skal gøre ved alle hunde. Struktur på, stille og roligt. Hvad er det, du gerne vil have? Træn det, lav det, slap af. Hunden skal kunne være i stand til også ikke altid at være sammen med dig og ignorere og bare være der. Men alt det kan I se inde i vores VIP-video. Men nu fik de morgenmad, og det gik jo egentlig sted meget godt. Og det var altså med... Ja, de er jo 40 cm, de her fliser her, og de stod jo med... Så der har været et sted mellem 60 og 80 cm imellem der, hvor de har spist. Og det er jo fint. Så god træning til jer andre, men lad være at gå direkte på ressourceforsvar. Træn de andre ting først, fordi det er det, der er med til. Hunden kan gå pænt, hunden kan vente, hunden kan lave target, hunden kan komme på indkald, hunden kan egentlig kommunikere sammen med dig, og det vil sige, der skal vi være i stand til at kunne gøre alle de ting først, inden vi går direkte på problemet. Og det er det, det handler om, og det kan ikke ske. Det er det, det handler om. Ja, sådan. Så god arbejdslyst. Så vil jeg træne videre med tøserne her.